Så det her foredrag, det er en del af den her foredragsrække, vi holder i Historisk Samfund for Sønderjylland, hvor vi sætter kvinderne på dagsordenen. Oplev foredraget Kaptajnsfruerne for Højer af Mikkel Leth Jespersen, formand for Historisk Samfund for Sønderjylland. Disse kvinder sejlede jorden rundt med deres mænd, oplevede fremmede kulturer og levede eventyrlige liv på verdenshavene. I årevis var de væk hjemmefra, fik børn undervejs og mødte bekendte i fjerne havne som Kina. Hør om deres mod, udholdenhed og det særlige liv, de førte i en tid, hvor kvinder sjældent rejste så langt. Mit emne her, det er kaptajnsfruerne, som i aften vil tage udgangspunkt i kaptajnsfruerne her i Højer, men som også kom fra Områ og andre steder, som I vil høre. Men derudover så er der foredrag om det tyske mindretalskvinder, der er foredrag om Bitten Clausen, der er foredrag om Franziska Clausen og andre kvinder, som har markeret sig i den sønderjyske historie rundt omkring i vores lokale kredse. Selvfølgelig har vi forsøgt at lægge de foredrag der, hvor de her kvinder har haft deres virke, eller der, hvor de kommer fra. Det har jo typisk været sådan, at man har set på kaptajnsfruen som hende, der blev derhjemme, mens manden han rejste afsted. Og det her billede fra Fanø, kaptajnsfru, der hedder Mette Toft fra 1919, malet 1919, der får vi faktisk det, skal man sige, den klassiske forståelse af, hvordan man har opfattet kaptajnsfruen. Hun sidder derhjemme ved sekretæren, hjemme ved skrivebordet, og så sidder hun og skriver et brev, og det er selvfølgelig et brev til manden, der befinder sig et eller andet sted ude på de 7 verdenshave. Og så op på væggen, der hænger skibsportrættet, eller kaptajnsbilledet, som det hedder på tysk, og billedet af kaptajnens skib, som han jo sejler afsted med. Og så har vi de 2 hunde, der jo normalt skal stå i vinduet, og der har vi jo den der klassiske historie med, at når de kigger ind, så er det fordi kaptajnen han er hjemme, og når de kigger ud, så kigger de efter kaptajnen, og så ved elskeren, at nu er der fri bane til at komme ind ad døren. Den gode historie der. Men det er i hvert fald det typiske billede. Men det har jo ændret sig lidt til, at kaptajnsfruerne faktisk sejler med. Her har jeg fundet en lidt sjov tegneserie fra avisen. Det er godt nok en nuværende politiker, der sejler afsted, men jeg synes, den er meget sjov, fordi der har vi en kaptajn eller en kvinde, der er med ombord. Og det er det, som det her foredrag kommer til at handle om. Det kommer til at handle om kvinder, der er med ombord. Ikke foran som galionsfigurer, men faktisk med ombord og følger livet på skibene. Det var selvfølgelig bare lidt for sjov. De allerførste kaptajnsfruer, vi kender til, der sejler med, eller skipperfruer, det er faktisk herude fra Vadehavsområdet. Jeg har sådan virkelig været rundt i kilderne, og den ældste, jeg kunne finde, det er fra 1804 fra Halli-Hoge. Der er en kvinde, der hed Stinke Zimmermann, der dør på en rejse til Danzig med sin mands skib. Og da hun dør på den rejse, så ved vi jo, at hun faktisk sejlede med. Hvor mange, der sejlede med på det tidspunkt, det ved vi ikke. Vi har kun de her nedslag. Når vi kommer op i 1820'erne, så har vi faktisk en gravsten fra Amrum fra slutningen af 1820'erne, hvor kaptajnsfruen Inge Jensen, hun er død. Og på den her gravsten, der står lidt om hendes liv, der står, hvem hun blev gift med, der står noget om, hvilke børn hun fik, og så står der faktisk, at hun var med, efter hun blev gift med sin mand i 1821, der sejlede hun med ham på en rejse ned til Middelhavet, til byerne Pernod, Porto, Malaga, Cadiz og Trieste, og så kom hun så selvfølgelig hjem igen til Amrum, hvor hun fik børn, og så døde hun ikke så mange år efter. Men den her gravsten, den er vidnesbyrdet om den her rejse. Så det er nogle, skal man sige, ganske få nedslag af kvinder, der begynder at sejle med deres mænd. Men det, der sker i 1800-tallet, det er, at vi får længere og længere rejser. Man har typisk sejlet rundt i Østersøen, Nordsøen, måske en tur til Middelhavet. Enkelte skibe fra Flensborg er sejlet
til Vestindien osv. Men så sker der det, at i Sønderjylland, eller de sønderjyske skibe, og skibene fra Hamburg, som vi også kommer ind på, de begynder at sejle til Sydamerika. Første omgang Brasilien, Argentina. Så sejler de rundt om Kap Horn, op til Chile og op langs den sydamerikanske vestkyst, og efterhånden helt op til San Francisco. De begynder også at sejle længere ned i Atlanten, ned til Sydafrika, Cape Town, rundt om Afrikas sydspids, Kap det Gode Håb, og ud til Fjernøsten. Og de er væk. De her skibe, de er væk længere og længere tid, og det betyder selvfølgelig også, at de kaptajner, der er med ombord, de er også væk i længere og længere tid. Og her kommer vi op til 1850, hvor vi har et udsagn fra en læge, der fortæller, at han har været på besøg hos kaptajn Bachmann på Lloyd, der er på vej på langfart. Og så skriver lægen så, hans kone er meget misfornøjet med det, da hun ikke har set ham i 3 år, og nu efter omtrent 14 dage skal hun miste ham igen. Sådan er sømandens liv. Så kaptajnerne, de er afsted på rigtig lange rejser. Her er det 3 år, for nogle er det 4, 5, 6, 7 år måske. Man er ude og sejle til Kina, til Australien, rundt i hele verden. Og det betyder jo så, at kvinderne, de skal til at tage stilling til, om de vil leve et liv sammen med deres kaptajnsmand, eller de vil blive derhjemme som sådan en græsænker, mens han er afsted, og måske kommer han ikke tilbage igen. Og nu starter jeg lige med et eksempel her fra Aabenraa. Det er en kaptajnsfrue, der hedder Ingeborg Petersen. Hun er vokset op, jeg ved ikke, hvor godt nogen af jer kender Aabenraa, nede ved Jebsens Plads. Der ligger det der hus, og der boede en sejlmager, der hed Jørgen Cornet, der lavede sejl til byens rigtig mange skibe. Og det er faktisk ham, der står her med sin pibe der i midten. Der står han. Og han bor derinde og laver sejl, og han har så datteren Ingeborg, som bliver gift med en kaptajn, der hedder Rasmus Petersen. Og det er i 1863, de bliver gift. Det her billede her, det er et meget særligt billede, fordi på det billede, der ser vi faktisk en kaptajnsfrue, der sejler afsted. Hun kommer inde fra kysten der i Aabenraa Havn, og så sidder hun der, og hendes mand sidder der, og rundt om besætningen, der er ved at ro dem ud på det her skib, som hedder Johanne Marie, der ligger for anker ude i Aabenraa Fjord. Og det skal hun så ombord på, og så skal hun så sejle med sin mand og besætningen til Kina, og hun ved ikke, hvornår hun kommer hjem igen. Det er ret vildt, synes jeg, at tænke på, når man ser det her billede. Nu er det jo en tegning, men det er jo en kvinde, der har siddet der. Den forestiller en rigtig situation. Hvad har hun tænkt tiden inden fjernsyn, inden sådan rigtige aviser, inden internet og alt muligt? Hun har simpelthen ikke... Det eneste, hun har haft at holde sig til, hvad der skulle ske, det var søfolkenes historier, som hun har hørt, når de måske er kommet hos hendes far og købt sejl eller et eller andet, og når hun er færdig nede på havnen. Men i virkeligheden, så har hun jo ikke vidst ret meget om, hvad der skulle ske, når hun sejlede. Og hun gik ombord på skibet her og sejlede ud i verden. Derfor synes jeg, det er et fascinerende billede. Det, der sker med hende, det er, at hun kommer til Shanghai, og der er det der billede faktisk taget ved en fotograf i Shanghai. Man kan vende om, og så kan man se, at det er taget i Shanghai, hvor hun står med sin mand. Og derude undervejs, som også fremgik af præsentationen her, så føder hun et barn. De holder barnedåb ombord på skibet, hvor der endda kommer andre kaptajns par med ombord og med til at fejre den her højtidelighed. Og så sejler de ellers videre. Det var bare for at give et eksempel på en af de her kaptajnsfruer, der er en af de tidlige kaptajnsfruer, der sejler med. I mange år interesserede mig for det her emne, så jeg har samlet kilder, udsagn om de her enkelte kaptajnsfruer, der sejlede med fra kirkebøger, fra gravsten, fra folketællinger. Det kan jo være bare et af deres børn,
der står måske i folketællingen, at et af deres børn er født i Shanghai eller Macau eller et eller andet, så ved man jo, så har moren været med. Det er måske det eneste vidnesbyrd, man har om det. Og det lykkedes for mig at finde omkring 90 sønderjyske kaptajnsfruer, som i perioden fra omkring 1850 til omkring 1890 sejlede med på langfart. Hovedparten af dem, langt de fleste, har på en eller anden måde tilknytning til Aabenraa og Løjt, området derovre, og jeg har talt op her, 54 af dem er født i det område, 48 af deres mænd kommer fra Aabenraa eller Løjt, og 41 af de skibe, de sejler med, kommer også fra Aabenraa-området. Det er en rigtig stor andel, der kommer derovre fra, men der kommer altså også nogle kaptajnsfruer fra forskellige andre steder, og det er jo det, jeg kommer ind på inden så længe. Så skrev en del af dem dagbøger. Som jeg nævnte, så var der omkring 90 i alt, og her har jeg en liste med 8 kaptajnsfruer, der skriver dagbøger undervejs, og hvis dagbøger er bevaret. Og så har jeg sådan kendskab til 2 mere, så det er omkring 10 kaptajnsfrue dagbøger. Og her kan I se 2 af dem hernede. Det er dem, der kommer til at være kernen i mit foredrag i aften. De kommer her fra Højer, Petrea Kjær og Christine Kjær. Den ældste dagbog, vi kender til, den stammer fra et andet sted. Ikke herfra, heller ikke fra Aabenraa, men fra en kaptajnsfrue, der kommer op fra Vonsbæk ved Haderslev på nordsiden af Haderslev Fjord. Hun hedder Elisabeth Schmidt, og her har vi et billede af hende og hendes mand, Jeb Schmidt. Og herover har jeg gengivet et billede af forsiden på hendes dagbog. Der står dagbog over min sørejse ombord på Skonnertbræk Union 1849-1850, Elisabeth Katarina Schmidt. Og hun rejser til Sydamerika. Dagbogen starter med, at de bliver gift op i området omkring Vonsbæk, og så rejser de ellers med hestevogn ned til Hamburg, hvor de så går ombord i hans skib, Skonnertbrækken Union, og så sejler de til Buenos Aires i Argentina, og så sejler de lidt rundt ned på på østkysten af Sydamerika, og så vender de hjem igen, sådan cirka et år senere. Det er simpelthen den første kaptajnsfrue dagbog, vi har altså her fra 1849-1850. Hvorfor de her kaptajnsfruer begynder at skrive dagbog, det har vi ikke sådan nogen endelig forklaring på, men det har helt klart været noget med, at de har vidst, at de skulle ud og opleve noget særligt. Altså væk fra hverdagen hjemme i Aabenraa eller Højer eller Vonsbæk, eller hvor det nu kom fra. Så nu skal vi ud og opleve noget særligt, og det skal vi fastholde. Så nu skriver vi det ned, sådan at vi kan komme hjem og fortælle, så vi kan ligesom fastholde tankerne, komme hjem og fortælle vores familier om, hvad de oplevede, så de kan læse sådan fra dag til dag undervejs. Og nogle af kaptajnsfruerne er faktisk også afslutter deres dagbøger, som de så får sendt hjem, som sådan nærmest en hel brevbog, som familien kan sidde hjemme og læse. Og det her billede her, det viser den første af de kaptajnsfruer, som jeg vil nævne herfra. Hovedpersonerne, det er dem herovre, de 2 her. Johan Ernst Kjær, ham starter jeg lige med. Han kommer faktisk fra Haderslev, hvor han er vokset op i en familie, en tysksindet familie, som ligesom er en af de førende familier i Haderslev. Og da det slesvig-holstenske oprør bryder ud i 1848-49, så tilslutter han sig det her oprør og kommer ind i den slesvig-holstenske marine. Den slesvig-holstenske marine, det er ikke sådan nogen stor krigsflåde, men blandt andet så har de en lille flådestyrke, der ligger herude i Vadehavet, herude omkring Højer og Sild. Og den er han øverstbefalende for. Og vi har ikke sådan de nærmere detaljer omkring, hvad der sker, men han befinder sig herude i området, og der bliver han forelsket i hende her, Christiane Thotsen. Og nu er vi faktisk lige det helt rigtige sted
for at fortælle historier om dem, fordi hun er nemlig vokset op på den her gård, som ikke hedder Kjærsgaard på det tidspunkt. Men nogle af jer kan nok begynde at regne ud, hvorfor den kommer til at hedde Kjærsgaard. Men de to, de bliver i hvert fald forelsket i hinanden. Det er også en tysksindet familie, der holder til her. Men ikke desto mindre, så synes hendes far ikke om den her forbindelse til Johan Ernst. Så de bliver nødt til at flygte sammen, eller stikke af sammen til Haderslev. Og de bliver faktisk gift uden farens velsignelse. Og hun får også en lille søn. Da krigen den er slut, der er hun ked af, at det her dårlige forhold til faren, vi har et brev bevaret. Hendes mor er død, så det er faktisk, faren lever her sammen med sin husholderske, som han også gifter sig med, og som ligesom har fungeret som hendes mor. Og der har vi et brev bevaret, hvor hun fortæller om, at hun gerne vil komme tilbage til gården, og gerne vil, kan man sige, klinke skåren i den her, uenighed, hun har haft med faren, og så vil hun jo gerne komme hjem og vise den lille søn, hun har fået. Den lille søn, han er opkaldt efter sin morfar. Så det er jo med til i hvert fald at, kan man sige, åbne døren for at genetablere forbindelsen. Og de rejser så her hjem til Kjærsgaard igen, og så bliver sønnen sat i pleje hos sin morfar. Johan Ernst her, inden han kom ind til flåden, der var han langfartskaptajn, og det bliver han igen bagefter. Og de to, de drager så afsted, og hun bliver så en af de der meget tidlige medsejlende kaptajnsfruer, og de sejler afsted helt over til Indien faktisk. Men undervejs, der hun er gravid, og undervejs så skal hun føde, men der går noget galt under fødslen, og hun dør, og den lille pige, som hun skal føde, dør også, og de to, de bliver så begravet i Indien. Og Johan Ernst, han må vende hjem igen. På et tidspunkt, så er han tilbage i Højer. Han skal jo tilbage til sin søn og til sin svigerfar. Og det her billede her, det viser så den anden gård, som vi nævnte i oplægget. Det er nemlig Højergård. Og op på Højergård, der bor ham, Hans Christian, der er gårdejer her, altså kaptajnsfruens far, der bor hans svigerinde med sine børn. Og på et tidspunkt, så bliver Johan Ernst, jeg ved ikke, om man siger, han bliver forelsket. Han indleder i hvert fald forhold til den afdøde kones kusine, Christine, som I ser på billedet der i midten. Christine Thotsen, de hedder også Thotsen op på Højergård selvfølgelig. Og hun har så en søster, der I ser herovre, som hedder Esther Petrea Thotsen, og hende vender vi lige tilbage til. I 1857, der bliver Christine og Johan Ernst gift. Så nu er han så blevet gift anden gang i Hamborg. Efter deres bryllup, der har vi faktisk en kaptajnsfru dagbog bevaret fra Christine, der rejser med ham afsted. Den rejse, den går i første omgang til Cardiff i England. Hun fortæller, hvordan de sejler afsted fra Hamborg, og ude på Nordsøen, der møder de et andet skib, hvor der er en kaptajnsfrue med ombord. Men Christine, hun er så ærgerlig over, at hun skal kun med til Cardiff, så skal hun rejse hjem igen. Men hende her, den anden kaptajnsfrue, hun kommer fra Aabenraa-området. Hun er så heldig, at hun får lov til at sejle afsted med sin mand. Og det synes Christine, det lyder bare så godt, og det ville hun også rigtig gerne. Det fortæller hun også i sin dagbog. Og mens de er der, så får Christine overtalt Johan Ernst til at skrive hjem til rederiet, om han ikke kan få lov til at tage hende med på langfart ud i verden. Mens de går og venter derovre, så er de rundt og se byen, og der er nogle rigtig fine beskrivelser i hendes dagbøger af den her tidlige industrialisering i Cardiff med minearbejde, og der er helt sorte af arbejde i minerne, den her
havn, som er meget avanceret i forhold til, hvad hun kender hjemme fra Sønderjylland. Og så er de sådan på tur ud i landskabet rundt omkring. De er ude i der er sådan en lille landsby, der ligger udenfor, der hedder Llandaff. Jeg kender ikke selv Cardiff-området, men derude, der ligger der et gammelt borgruin, der ligger en kirke, som hun sådan fortæller om, hvornår den er blevet, en kirkeruin, hvornår den er blevet brændt af, og sådan virkelig i detaljer om, hvordan den historie omkring de ting, de har været. Og hun synes, det er simpelthen så dejligt. Hun forstår ikke, at englænderne de ikke sætter mere pris på deres natur. Jeg har lige et par sådan små indblik i hendes dagbog, hvor hun sådan fortæller om opholdet i Cardiff. Dagbogen er ført på tysk, så jeg har oversat det til dansk, hvor hun sådan fortæller, i dag er jeg blevet roligt ombord, og har efterset og ordnet min Ernis ting, altså Johan Ernst kalder hun Ernie, og om aftenen sad vi hyggeligt på dækket. Dagen efter, i dag har jeg gjort rent i kahytten. Den sorte steward havde været meget sløset og uordentlig, og ville gå i land her, men en dragt pryl, som Ernst gav ham i dag, synes at have haft en særdeles god virkning. Ernst har ret i, at folkene ikke kan holdes på plads uden en dragt pryl. Sådan. Nå. Og hun er virkelig sådan god til at fortælle, og har også, hun er også tydeligvis en kvinde, der har nogle holdninger til ting. Og nu kommer så det citat, der gør, at jeg er sikker på, at hun har fået Johan Ernst til at skrive, om hun ikke må komme med, for så skriver hun, endelig kom så et svar, og det var til min gunst. Åh, Gud skal tak og lov, at jeg måtte ledsage min Ernst. Jeg havde heller ikke kunne bære adskillelsen. Jeg begyndte straks at skrive til min mor, for at tage afsked med alle mine kære. Hvad må hun vil sige til det? Jeg ved dog, at hun under mig min lykke. Gud være med alle de kære, så vi glade kan ses igen. Fortæller hun. Så hun har altså fået lov til at tage med nu, og nu skal hun så tage afsked med familien for lang tid. Hun troede jo bare, hun skulle hjem igen. Og et par dage senere sejler de så afsted mod Fjernøsten. Det kan man se i kalenderen. Jeg har lige et lille uddrag mere fra hendes dagbog her. Så sejler de jo ned igennem Atlanterhavet, og så skriver hun ligesom et brev i dagbogen, ligesom om hun kan skrive et brev hjem. Det kan hun jo ikke, for den kan jo ikke lige komme hjem. Men der står, min hjerteligste fødselsdagshilsner sender jeg dig, og ønsker, at du stadig er sund og rask, som i de foregående år. Det er hendes søster, der er fødselsdag. Sundhed er en stor Guds gave. Det føler man, når man ikke har den. Hun er nemlig blevet skidt undervejs. Gud skal tak og lov, at jeg er ved at have det bedre. Jeg tror, at den friske havluft er min bedste læge. Min Ernst pylder om mig som et lille barn, og ved ikke alt det gode, han vil gøre for mig. Jeg tror, at han har lidt lige så meget som jeg, da han er blevet helt mager og bleg af lutter sorg og angst. Der er sådan lidt forskel på den der barske kaptajn, der giver besætningen en dragt pryl, og så på den kærlige ægtemand her, ikke? Jeg vil ønske, at jeg kunne smage et lille stykke af din kringle, søster, som jeg kunne sætte til livs her til morgen sammen med min kaffe. Men det kan jeg desværre ikke, min kære. Fordi jeg så ikke ville kunne være hos min elskede Ernie-mand. Så det ville jeg have til gode, når jeg er tilbage i vor hjemstavn. Og Gud give, at jeg sund og lykkelig kan se jer alle igen, især dig og kære mor. Man kan godt mærke sådan, hvordan hun er virkelig kommet langt væk hjemmefra, og hun lever ligesom med i livet derhjemme stadigvæk, fordi hun sidder jo ude på det her skib, hvor der ikke sker så forfærdeligt meget andet, end hun har det rigtig, rigtig dårligt undervejs. Noget af det, som alle søfarende, der sejler ned igennem Atlanten, skal igennem, og som alle de her kaptajnsfruer beskriver i det omfang, de har dagbøger, det er det, der hedder ækvatordåben. Første gang man sejler over ækvator, så skal man døbes under sådan festlige omstændigheder. Og her fortæller hun om, hvordan det foregår ombord på deres skib. Den 17. oktober, denne nat ved 12-tiden passerede vi ækvator, og jeg sov således, mens jeg blev skilt fra min nordlige hjemlige zone. Da jeg ikke ville døbes med de andre, fordi det var lutter drenge, de var dog blevet dukket i vaskebaljen her til morgen, havde jeg købt mig fri med 3 flasker cognac og 2 flasker vin, og dertil sukker og tamarinder, som blev en ganske dejlig punch. Så blev der festet, og inden formiddagen var omme, var punchen drukket.
Alle kom op på dækket og råbte hurra. Der blev sunget, danset, og matroserne legede som små børn indtil middag, hvor de gik hen for at sove den lille rus ud. Vejret var vidunderligt, og jeg sad hele dagen og fornøjede mig over folkene. Det er alle raske unge mænd, som er meget høflige og venlige over for mig, og Ernst er godt tilfreds med dem. Det er en helt anden tone, vi har nu. De er kommet afsted. Der er ikke risiko for, at de stikker af i havnen, men nu er de ligesom ombord, og de finder ud af det undervejs. Og det er faktisk alle de kaptajnsfruer, der fortæller om den her Neptundåb ombord. Det er altid noget, der foregår festligt og hyggeligt, og det er ikke noget, der sådan kammer over eller bliver for meget, og de er en del af det på en god måde, selvom der også bliver drukket ombord. Der er mange, der tror, at der slet ikke må blive drukket ombord på sejlskibene. Men det blev der altså, ikke mindst under de her Neptun-dåbsfester. Når man vender bladet i hendes dagbog, så den næste side, den er tom. Og der står faktisk ikke mere. Vi er kun kommet et par måneder ind i hendes rejse, og der sker ikke mere. Hun fortæller ikke mere, og hvorfor hun holder op med at føre dagbog, det ved jeg simpelthen ikke. Hun har jo noget med helbredet undervejs. Om det er det, der gør det, eller der er en anden grund til det. Hendes dagbog er godt nok bevaret, de sider, der så er, men altså ikke mere fortælling. Vi ved også, at skibet sejler videre, sejler ud til Fjernøsten og sejler rundt i nogle år, og hun vender hjem igen og bosætter sig i Hamborg-Altona-området, og Johan Ernst fortsætter sine rejser til søs. Men Christine, hun er i første omgang færdig med det. Så det er egentlig afslutningen på hendes dagbog, og det er utrolig ærgerligt, når man sidder og læser den, som I bare kan sikkert få fornemmelsen af de her små glimt, jeg har givet, så er det virkelig utrolig spændende at følge hendes tur der, og så lige pludselig, så slutter det bare. Men heldigvis, så slutter historien ikke der. For som jeg sagde, så havde hun en søster, Esther Petrea Thotsen, og i 1865, der bliver hun gift med Johan Ernsts lillebror, Friedrich. Så vi har altså 2 søstre, der er gift med 2 kaptajns brødre nu. Det her, det er formentlig et billede, der er taget i forbindelse med deres bryllup. Mange af de her kaptajnsfruer, de bliver sådan gift i begyndelsen af 20'erne eller sådan noget, men hun er altså oppe i slutningen af 20'erne, måske faktisk 30, jeg kan ikke lige huske præcis, men hun er i hvert fald lidt ældre, da de bliver gift. Og brylluppet, det foregår nede i Altona, i kirken i Altona, og vi har bevaret faktisk den vielsestale, som præsten holder. Kort tid efter brylluppet, så går de ombord i det her sejlskib, Teklie af Hamborg. Det fortalte jeg ikke lige omkring Johan Ernst, men den her familie, de sejler altså på skibe fra Hamborg. Men de er som sagt blevet gift. Vi er i 1865, og Petrea, hun begynder at føre dagbog. Den starter sådan her. Lørdag den 10. juni 1865 kom vi sent om aftenen ombord på vores Teklie, som dagen før var blevet slæbt med en dampbåd til Neumühlen, og har dermed taget afsked med landjorden for en lang tid. Og så har jeg fundet en tegning her. Den er ikke knyttet til familien, men det er Neumühlen i slutningen af 1800-tallet, hvor man er vant til, at de her store sejlskibe fra Hamborg, dem der sidder nede bagved, jeg ved ikke om I kan se det, men der ligger et af de store sejlskibe, der er på vej afsted, eller på vej ind, og så har vi menneskene herinde på landjorden, der står og tager afsked, eller tager imod skibene, som passerer ude på Elben. Jeg har taget nogle billeder med her, som sådan lidt kan give jer nogle idéer om, hvad man sådan laver ombord. Så kaptajnsfruerne, de sidder og kigger på fugle og fisk. Nogle gange så er der nogle besætningsmedlemmer, der fanger nogle af de her fisk. For eksempel flyvefisk. De fanger delfiner, som de kalder springere. De
Nogle gange fanger de også en albatros, som den, der hænger heroppe, som de så lader løbe rundt på skibsdækket. Albatros er jo så store fugle, at hvis de først er kommet ned på sådan en skibsdæk, så kan de ikke lette igen. Så løber de bare rundt og kan ikke komme væk. Og så som regel så ender de så i suppegryden. De sidder også og kigger, spotter skibe, der sådan kommer sejlende forbi. Er det en skonnert, er det en brik, kommer den fra Hamburg, Antwerpen, London, et eller andet. Det er sådan en del af det. De spiller. Det der skakspil, det er sådan et rejseskakspil, som en kaptajnsfrue fra Aabenraa havde med ombord, og det er der flere af de her kaptajnsfruer, der fortæller om, at de sidder og spiller skak. De spiller også kort, de spiller whist. Og nogle af dem er så heldige, at de har en passager med ombord. Og ombord på Patriarchers skib, der har de ham her, Konrad Sturzenegger, som er en velhavende købmand fra Schweiz, der har gjort det godt ude i Singapore og har været en tur hjemme i Europa og skal med derud igen. I kan godt se, at det er sådan en rigtig nobel mand. Han skal derud igen, og ham har de med undervejs, og det er jo godt selskab. Sådan en elegant gentleman der, som man kan spille med, som man kan snakke med, som man kan opleve verden undervejs sammen med. Nogle af dem gør også meget ud af, især i starten, kedsomhed. Altså virkelig, virkelig sådan dybfølt kedsomhed. En af dem, hun fortæller, jeg er jo blevet opdraget derhjemme til altid at være i gang og være flittig og foretage mig noget. Og nu sidder jeg bare fanget her på det her stykke træ og kan ikke foretage mig noget som helst. Det er jo også det, der får dem i gang med at skrive de her dagbøger. Altså, eller i hvert fald for at gøre, at nogle af dem at de holder fast, fordi de har virkelig god tid ombord. Det første sted, de kommer i havn, det er nede ved Kap det Gode Håb, Cape Town. En havn, der hedder Simons Bay, der ligger lidt om på den anden side af Cape Town. Og der fortæller hun om, hvordan de er kommet ind i land. Råt, koldt vejr, snart regn, snart solskin. Min Friedrich var på dækket flere gange i nat, og da det begyndte at dages, fortsatte vi hen ad klokken 10, fik vi Kap det Gode Håb i sigte og krydsede nu langs med kysten mod Simons Bay. Ved 4-tiden kastede vi anker, og straks kom havnefogede, handlende og håndværkere ombord. Der ligger kun få skibe her. En smuk havn. Man ligger omgivet af klipper på 3 sider, og byen lige forude. Samme aften gik jeg i land med min mand, og gik en lille spadseretur. Alt er grønt og blomstrer her, det er forår, men hvilken sælsom blanding af mennesker ser man her. Jeg tror, at alle nationer er repræsenteret her, især nære, altså sorte selvfølgelig, vi i Afrika. Jeg morede mig over et forspand med 12 okser. Jeg glæder mig til turen til Kapstaden. Der er allerede for vores skyld ankommet en ung herre fra kontoret, en bremer, altså en fra Bremen, der underholder sig med os på tysk. Så er de kommet i land, og I kan godt fornemme, hun er virkelig en dygtig skribent. Her har jeg lige fundet et billede af et sejlskib fra perioden, der sejler forbi, det er så den anden vej, men Taffelbjerget, det er jo skal man sige, kendetegnet ved Kapstaden. Det er det, man ser, det er den måde, man ved, at nu er man ved Kapstaden. Det er, når man ser det der meget særprægede bjerg. Nogle sejler kun ned til Sydafrika, sejler rundt dernede, men rigtig mange, der er, skal man sige, den vigtigste destination, det er Fjernøsten. Om det er Singapore, Hongkong, Shanghai, de store havnebyer derude, de lander ved. Og når de først ankommer, det vigtigste for dem, det er at komme i land og få fat i breve hjemmefra. Af en eller anden grund, så kan breve komme hurtigere derud, end de selv er kommet derud. Og hvad der sket derhjemme, hvad der sket med familien rundt omkring. For Patria og Friedrich er det en hård omgang, fordi at Friedrichs bror viser sig at være død, og det får de ret hurtigt besked om. Så til at begynde med, der er det sådan en ret trist ankomst, men snart så ryster de det af sig, og så begynder de at omgås med
med de andre kaptajner og kaptajnsfruer, de møder derude, som de måske kender hjemmefra, eller kender nogen, der kender nogen, eller har færdes i de samme miljøer. Det er fælles for dem alle sammen, det vender jeg lidt tilbage til. Men de kommer ind i de her fremmede havnebyer, de er turister i byerne, tager rundt og ser de ting, der er at se, og så tager de ind på gæstehuse, som i flere af de her havne, også i Cape Town, Singapore, Shanghai, er drevet af folk hjemmefra, der har slået sig ned og driver hoteller, overnatningssteder for folk derude, som ligesom bliver sådan omdrejningspunkterne for de her miljøer. Og så ellers, ja, det her det er for øvrigt et maleri af Hongkong fra omkring 1860'erne. Altså kineserne har jo te og bomuld og alt muligt interessant. Men hvad har vi i Europa? Vi har skibe. Det er simpelthen det, der er omdrejningspunktet for hele den her aktivitet og de her langvarige rejser derud. Så de kinesiske købmænd, de har brug for nogle dygtige kaptajner med nogle skibe, der kan ligge og sejle rundt mellem de store kinesiske havnebyer. Det er jo kæmpe store byer allerede på det her tidspunkt. Shanghai og Singapore, Hongkong osv. Og de ligger og sejler rundt. Jeg har prøvet at lige indtegne nogle af ruterne der med landbrugsvarer ind til de store byer og omvendt ud i landdistrikterne med de ting, der bliver produceret i bysamfundene. Og så ligger de også og sejler ned til Australien, Indonesien osv. Så er der også et eksempel her på det er så en Åbenrå-kaptajn og hans forlovede, der faktisk bliver gift på et hotel ude i Shanghai, hvor han sejler rundt derude, og hun kommer så med et andet skib derud, og de bliver gift derude. Det er undtagelsen. De fleste, ligesom vores to højere kaptajnsfruer her, de er blevet gift hjemmefra og sejler afsted sammen. Men der er altså også eksempler på det modsatte. C.C. Fisher hedder kaptajnen, og Anne-Marie Fisher hedder kaptajnsfruen her. Og hun er kommet derud, og hun sejler med ham i en årrække. Og mens de sejler, så får hun faktisk 3 børn derude, og er gravid med en fjerde, da de så beslutter sig for, at hun skal rejse hjem til Åbenrå, så det er piger, så de her piger de kan komme i skole, og så de kan blive døbt derhjemme, så faktisk på samme dag, der bliver alle de her 4 piger døbt i kirken i Åbenrå, efter at hun er kommet hjem med dem. Og han sejler så videre derude. Og det er en vældig historie om, hun er med under skibsforlis og tager det i stiv arm. Og hans erindringer fortæller historien om, hvordan de sejler rundt derude. Og det er rigtig spændende. Her har jeg fundet et skibsportræt. I kan ikke se hele skibet, fordi det er en lille detalje, jeg gerne vil vise jer. Det er agterstavlen her, hvor man ser kaptajnen og styrmanden, kaptajnsfruen og et lille barn der ombord. Det er jo familie, det er jo kaptajnfamilien, som den her skibsportrætmaler har set som noget særligt, fordi på de her skibsportrætter, det er sjældent, at der er kvinder ombord. Hvis der er figurer, så er det som regel, så er det mænd, og så er nogle enkelte kvinder, og jeg har set på, jeg tror det er 2 skibsportrætter, at jeg har set, at der også er børn med. Og det er altså et af dem, og skibet her, det hedder Paiho, og sejler også rundt ude i Østen. Og ombord, der får kaptajnsparret også en datter. Det her med, at man får børn ombord, det medfører, jeg har været lidt inde på det, det er jo, at man skal have barnedåb ombord, man skal have børnepasning, man skal købe legetøj, man skal have nogen ombord, der kan hjælpe med at passe de her børn. Og det vender jeg tilbage til
lige om lidt. Så det giver altså et helt andet liv ombord på sådan et sejlskib, når der pludselig er en familie ombord, i stedet for at det bare har været sømænd, der har været der. Og som jeg sagde tidligere, så de her børn, hvordan finder man ud af, at de er født ombord? Jamen det kan man for eksempel ved at gå på jagt på gravsten rundt omkring. Her, det er en gravsten, der står i Altona, over hende her, en Louise Henriksen, som er født Andersen. Hun er født i Bahia i Sydamerika, ombord på briggen Torkild i 1866. Det er et skib, der er både bygget og ført af en kaptajn i Aabenraa. Den her gravsten, den står på kirkegården i Aabenraa, og det er Maria Dora Tyrol. Det er en af de der Fischer-børn, som jeg nævnte før. Hun er født i Amoy i 1876. Og så kan man se sådan en folketælling her. Det er sådan et udsnit af en folketælling. De der har prøvet at slægtsforske lidt, eller sådan har måske prøvet at sidde og kigge lidt i de her gamle folketællinger fra Aabenraa fra slutningen af 1800-tallet. Der kan man se, at hende her, Elisabeth Juler, hun har sine 3 nevøer boende, Thomas, Christian og Theodor. Og Theodor, han er født i Chifu. Christian, han er født i Hongkong. Hans, han er født på åben hav, og så står der simpelthen bredde- og længdegrader for, hvor han er kommet til verden. Så det var ikke noget, der afskrækkede dem. Og det var simpelthen sådan, at når de lå i havn og vidste, at nu nærmede det sig, så var det ikke en grund til at blive liggende i havn, at kvinden hun skulle føde. Hvis man havde en fragtaftale om, at man skulle sejle videre, så sejlede man videre, og så tog man fødslen ude på åbent hav. Og der er nogle af de her kaptajnsfruer, der beskriver fødslerne ude på åbent hav, hvordan kaptajnen hjalp og hvordan det hele. Men altså, det lykkedes jo i rigtig mange tilfælde. Her har jeg en af mine yndlingskilder, hvis man kan sige det sådan. Det er simpelthen kaptajnsdatteren Anna Ingermann, som er indført i dåbsregisteret i Aabenraa. Og så hendes navn, det er lige skrevet med kinesiske bogstaver. Hun havde tilnavnet Aoi, som hun fik, fordi hun var født ude i Kina. Og så står der bagefter Aoi, die von alten Geliebte, altså elsket af de gamle. Det var hendes kinesiske tilnavn, fordi hun var født derude, og det indførte man så lige i dåbsregisteret der i 1870, da de kom hjem med kinesisk tegn. Jeg har lige et eksempel mere, som I også lige kan se her, og det er faktisk lidt noget andet, men det er Jenny Rasmine Louise Brasilia Andersen. Hun er født og døbt i Bahia, og så synes forældrene selvfølgelig, at den skulle hun have med. Det at hun var født i Brasilien, så hun kom så til at hedde Brasilia. Der er også børn, der hedder Atlanta, Oceana, sådan nogle navne. Og jeg vender også lige tilbage til et eksempel her fra den her familie. Fordi Petrea, hun føder jo også undervejs, og det kan man simpelthen læse om i hendes erindringer, eller i hendes dagbøger, for hun bliver ved med at skrive. Hun stopper ikke, hun fører, dagbog under hele rejsen. Og undervejs, så får hun ham her, og det fortæller hun om den 30. maj, på rejse fra Hongkong til Amoy. Det var en lang pause i min dagbog. Fra påske til pinse. I dag vil jeg, inden jeg begynder igen, indhente noget og nævne de vigtigste grunde, der har afholdt mig fra at skrive. Den følgende søndag, efter at jeg sidst havde skrevet, var det mig helt umuligt at skrive. Der blev stillet andre krav til mig. Det var den 19. april hen ad 7:00 om aftenen, hvor vores lille søn så dagens lys. Hele ugen havde det været vindstille og tyk tåge. Dag og nat blev det ringet med klokken forude. Vi kom kun lidt fremad. Om søndagen var vi vel ude for Futiao. Vi havde ingen observation, og men tågen lettede, og det var rart for mig, at klokken ikke blev brugt hele tiden. Og der i det hele taget var meget roligt ombord. Min Friedrich ved ikke fra min seng.
Han hørte tålmodigt på min klagen og stønnen og indgav mig mod. Den kære Gud stod mig bi i min nød, og hvor taknemmelig var vi ham. Ja, hvor uendelig stor var glæden, da fødslen var overstået, og et lille sødt, velskabt væsen lod sin stemme høre. Og det er så ham her, Otto Teckli Kjær, som hun så føder her ude på havet på Kinakysten for at hjælpe til med at passe ham her. Der hyrer hun ham her, drengen Bob, som hjælper til ombord, så hun ikke skal stå med det hele selv. Og det er jo fantastisk billede, det der. Det er virkelig godt. Og så har jeg en anden historie, som også knytter sig til Petrea, fordi hun sejler rundt derude i adskillige år. Og på et tidspunkt, så er de i Singapore, og så, da de er i Singapore, så hører de så, at Johan Ernst, altså hendes svoger, der var nogen, der spurgte før dem, var det ikke ham, der var død? Nej, det var en anden bror. Så Johan Ernst, han sejler videre. Og de hører så, at Johan Ernst han er på vej, og de sejler ud fra Singapore, og så ude midt på Malaccastrædet, der møder de ham. Det er ham, der sidder derovre, og der har vi Esther, Petrea og Friedrich, og det er så Christine, som jo er derhjemme. Og så fortæller Petrea om det her møde med Johan Ernst ude midt i Malaccastrædet, og det er simpelthen en rørende fortælling. Det er den 18.12., lige op til jul, 1865. Styrmanden vækkede os til morgen. En skonnert var i sigte med et rødt flag. Min F, altså min Friedrich, var hurtigt på dækket og genkendte ved første blik Sun Hong. Jeg tøvede ikke længe. Aldrig er jeg kommet så hurtigt i tøjet. Så snart Friedrich hejste sit flag, genkendte Ernst også os. Altså Sun Hong er jo hans skib, Johan Ernsts skib. Og vi drejede skibene mod hinanden, og snart så vi den kære Ernst stige ned i båden og ro os i møde. Så var der gensynsglæde. Han så godt ud og havde ikke ændret sig, men blev kun kort tid hos os. Vi havde begge god vind og kunne ikke blive længe. I al hast fortalte vi hinanden, hvad der var at berette. Han beså skibet og drak kaffe med os, og efter en time var han fra bord. Da han var ude af syne, og vi havde fået frokost, begyndte jeg på et brev til Christine. Altså, det er mennesker, der ikke har set hinanden i årevis, det her. De sejler rundt derude, møder hinanden efter en time, så er vinden god, så sejler vi videre, og vi ved ikke, hvornår vi ser hinanden igen. Det er helt fantastisk. Og siger virkelig noget om den her søfartskultur, hvor det er sejlskibene og søfarten, der styrer det hele. Fotografiet er jo i sin tidlige stadier på det her. Altså fotografiet er jo kommet omkring 1850, så den begynder at blive udbredt mere og mere. Og de får så taget billeder i havnebyerne, som jeg også har vist. Og de her billeder, dem får de nogle stykker af, og dem udveksler de med hinanden. Mange af dem, det kan jo også være, at man møder en kaptajn fra New York, eller en kaptajn fra Bremen, eller en kaptajnsfrue fra et eller andet sted i en havneby, og det er den eneste gang, man måske ses. Når man forlader hinanden, så ved man ikke, om man nogensinde mødes igen, men så udveksler man lige de her fotografier, sådan ligesom børn i skolen udveksler de her små pasfotos, man får. Så en del af de her kaptajnsfruer, de har altså sådan nogle fotoalbums med en hel masse billeder af folk, de har mødt undervejs. Det, der så godt kan være lidt træls, når man er historiker eller historisk interesseret, det er, at de her søfolk og kaptajnsfruer, de vidste jo godt, hvem der var på billederne. Men det er der ikke nogen af os, der ved i dag, eller det er kun tilfældigt, hvis man kan finde ud af, at hvis man for eksempel har et andet billede, der viser den samme person og ved, hvem det er, eller de ganske undtagelsesvist har noteret, hvem det var. Men herover det her er så en kaptajnsfrue fra Aabenraa, der hedder Dorothea Nissen. Det er et billede af hende selv og hendes mand. Og herover har de så mødt en kaptajnsfrue med sine 2 børn, som undervejs. Og det er muligvis en anden kaptajnsfrue fra Aabenraa, der hedder Ingermann. Og det var måske hendes barn, der havde det der kinesiske navn,
men vi ved det ikke sådan 100% sikkert, fordi det står der ikke noget om. Men man kan godt sætte sig ind i tankegangen, når man rejser rundt, man lige møder hinanden. Skal vi ikke udveksle et billede, så har vi et minde, fordi det er ikke sikkert, at vi nogensinde ses igen. Og en af grundene til, at man ikke ses igen, det kan der være mange grunde til. Selvfølgelig kan det være, at man bare rejser hjem til 2 forskellige byer, hvor man kommer fra, men der er jo også en del af de her søfolk, der dør undervejs. Det er farligt at sejle, og her har jeg lige taget nogle få eksempler med. Hende her, Dorothea Mathisen, hun dør under fødslen ombord på et skib. Hende her, Sofie Harbo, hun ligger med sin mands skib ude i Shanghai, da der kommer en tyfon og blæser alle skibene sammen eller op på stranden, og besætningen omkommer. Men hendes lig bliver så fundet inde på stranden, og hun bliver så begravet på kirkegården i Shanghai, og det bliver så sådan en seværdighed, hvor man ligesom søfolk kommer, når de er i byen, så går de lige op og kigger på det her fine gravsted og mindes, og tænker selvfølgelig også over, hvor farligt det her det kan være. Den sidste herovre, Johanne Reuter, hendes dagbøger har vi faktisk også bevaret. Hun kommer selv fra Als, men bliver gift med en kaptajn for Lloyd og sejler afsted, og vi har hele beskrivelsen sådan fra de bliver gift og gør klar og sejler afsted. De kommer også til Cardiff og sejler ud østpå. Men en dag så stopper hun med at skrive dagbog, og så har vi sådan set ikke mere fra hendes hånd, men fra mandens breve hjem kan vi følge, at hun simpelthen mister forstanden, og han bliver simpelthen nødt til at opgive skibet og lade en anden kaptajn sejle videre, og til sidst så får han hende så ombord på et dampskib. Nu er vi så kommet op i dampskibstiden, hvor der også er dampskibsfærger, og de skal så sejle hjem, men lige da de kommer ombord, så dør hun faktisk sådan af delirium, altså vanvid, og han vælger så at kaste sig ud over skibssiden og dør, og så slutter deres eventyr derude. Så det er så også en del af historien. Kaptajnsfruerne herfra, de kommer hjem, og jeg har taget lige den lille sidste del af Petræas dagbog, som jo er en meget omfattende beskrivelse over flere år. Men ved 12-tiden i nat, altså her i 1869, i nat lod vi ankeret gå ved Neumühlen. Nu er vi tilbage ved Neumühlen igen. Jeg så kun lidt af indsejlingen til Elben. Jeg var beskæftiget med at pakke sammen i kahytten. Min Friedrich tog i morges til Ottensen og bragte sin søster Mie og den lille Bernhard med ombord. Hvor var det dejligt at se den kære søster igen. Hun blev hos os til frokost. Senere gik vi alle sammen i land og mødte undervejs i Neumühlen svoger Heinrich, der tog os med til Ottensen. Og så er der lige lidt mere om, hvad de laver der. Og så nogle dage senere, den 11., så rejser de hjem til Højer, til Kjærsgaard, til Højergård, som jo er det udgangspunkt, de havde. Så vil jeg så lige slutte af med, hvordan det så gik. Fordi der er også en Johan Ernst. Han dør faktisk få år senere i 1871 ombord på sit skib ude for Plymouth af sygdom. Herhjemme, der er hans søn jo, Hans Christian Kjær, som er opvokset her på Kjærsgaard hos sin morfar. Han overtager først i 79, og rigtigt i 1884 overtager han gården. Og hans morfar har jo heddet Hans Christian Thotsen, men han hedder Hans Christian Kjær, og dermed har vi navnet Kjærsgaard. Det var det, jeg lovede. Hermed er det indfriet. 1887, der tager Petrea og Friedrich på en rejse til Bergen. Og grunden til, at jeg nævner den her tur, det er fordi undervejs, så fortæller hun om, hvordan de møder en tysk kaptajnsfrue, der faktisk tidligere har mødt
Johan Ernst og Christine, da de rejste rundt ude i Fjernøsten. Det fortæller hun om, og så rejser Petrea og Friedrich videre til Bergen, og op i Bergen, der møder de en gammel kaptajnsenke, som flere gange er omtalt, von der Øe hedder hun, som er omtalt i dagbøgerne, og hende sidder de jo så og snakker lidt med om gamle dage, og det var rigtig hyggeligt, og det er sådan lidt sjovt, ikke? Fordi nu mødes enderne ligesom igen, og hendes mand er så også død, de er jo kommet lidt op i årene, og så sidder de der og snakker om tiden ude på Kinakysten. De rejser hjem igen. Friedrich dør i Glücksborg i 1901. Christine, som jo er blevet enke her i 1871, hun dør her i Højer i 1911, og Petrea, hun dør i Glücksborg i 1922, og familien lever jo så videre. Der er efterkommere også frem til i dag, og nogle af de ting, som de har købt derude, de lever videre i familien. Konkylie, kinesisk porcelæn og kinesiske forskellige souvenirs, hvilket er meget typisk for de her søfartsfamilier, at de har de her ting med hjem, og det kommer til at spille en rolle sådan, for den måde, de ligesom lever videre på efter hjemkomsten. Men ellers er det meget forskelligt. For nogen bliver det meget, meget vigtigt for deres identitet, at de har været kaptajnsfruer, de har ude at se verden, de synes, at deres lokalsamfund, der er alting småt og lille, og for andre, de falder bare ind og lever videre, som om, at de aldrig har været afsted. Men der er rigtig mange spændende beretninger bevaret, mange spændende genstande osv. Og hermed, der slutter min historie. Tak skal I have.